i Tyskland. Og ham kan vi jo heller ikke komme ind til. Nej, okay. Men altså ham, der har stedet her, Peter, der, han mener, at han kan gå ind til hende der, når hun er et år. Altså, men det kræver vel også, at han gør det kontinuerligt? Ja, altså han har jo også sovet meget her og været her meget og sådan der. Men så en gang imellem, så er der jo bare alle mulige andre ting også, ikke også? Altså, ja. Og det er bare ikke godt nok. Altså han skal være her hver dag, og han skal sidde herinde faktisk næsten hele dagen, ikke? Nej, det er ikke ligesom hunde, det er ikke ligesom hundepoter, altså. De er dejligt bløde, hendes poter. Skal du også blive hul i min arm? Det var noget utroligt.